Ja, det er Andreas Cassius her. Det er den 21. april 2024, og jeg er i gang med at lave min første unboxing, hvor jeg har fået fat i en lille svejseinverter. Der fulgte så lige en svejsehjelm med. Det har jeg givet under 800 kroner for på eBay. Fordi jeg skal svejse noget kantstål med nogle elektroder. Og mit gamle anlæg, som er... Ja, det står herinde, det kan vi godt lige se. Den gode gamle fætter der, som vejer et ondt år, den kan få tabt. Men nu prøver vi lige at se, hvad der er i boksen her. Så får vi se. Der er en lille ring. Der er noget håndtag her. Der er dit og dat her. Der skal lige finde noget fedt med, kan jeg se. Så er der faktisk... der er lige lidt spice. Den dit her også. Det tror jeg bare, vi lægger væk, fordi der er fuldt ind med. Men her er den sgu. Fra 0 til 10, og så den vejer 2 kilo. Det er helt vildt. Godt, nu har jeg fået klippet det op. Der er sådan en lille hammer med også, og en børste. Prøv at se, det er noget billigt noget, men altså det er... så sætter jeg sgu lige strøm på. Og så tænder jeg om bagpå. Wow, så er der liv. Det står så på 314 ampere. Jeg vil skyde på, at jeg skal svejse med... Det er en 2,5. Det er en 2,5 elektrode. Må ikke vi kan klare os med 120 ampere. Ellers så får den sgu bare noget mere. Spændende, spændende. Der er lige noget stål her at køre på. For se. Jeg skal også lige se hjelmen. Ikke. Og den skal jeg lige samles, men det er sådan en bandit her. Ups. Så er der også lige en svejse magnet. Dem kender jeg ikke, så den skal jeg lige lade jer kende. Men bum bum. Det er sådan en, man ser igennem. Og så bliver den mørk, når vi begynder at svejse. Lige om lidt. Det er sådan en auto dark helmet, som man kan tænde og slukke her på siden. Det har jeg faktisk aldrig haft erfaring med. Men det bliver spændende at prøve. Jeg er lige samlet. Men nu skal jeg snart til at svejse, ikke? Tror jeg nok. Lige at jeg skal. Jeg aner faktisk ikke, hvad den skal stå på, men det gamle anlæg gik op til 105 ampere. Nu har jeg sat den på 130. Jamen lige. Bum. På med hjelmen. Svejser. Den svejser sgu. Jeg skal lige justere lidt mere, men nu ser vi.
Ja. Der ligger sgu da en svejsning. Jeg tror altså, jeg fyrer den lidt mere af. Giver vi lige 180 banditter. Prøver vi sgu igen. Sådan, det var bedre. Prøv at se for lidt startproblemer. Den ligger godt, mand. Hold kæft, det virker. Det lille lort her. Den kan svejse med op til 4 mm elektrode. Der er en lille lort der. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Nå. Hold kæft, mand. Den svejser sgu. Jeg skal lige slukke den, og så... Jeg ved ikke, om det giver nogen værdi, men det der, det er en okay svejsning. Hvis jeg selv må sige det. Job done. Med nyt svejsværk for under 800 kroner. Det er selvfølgelig i udlandet, men det kom fra Polen, så det var ikke så langt væk. Fedt, mand.